Til Aladdin fandt man en tegnefilm nybegynder, Søren Lavnbjerg. Og så bare på grund af et brød. Jeg synes, det var en kæmpe opgave og en kæmpe udfordring. Og jeg morede mig så meget med det. Så det er sådan, at hver session, hver gang man er i studiet, der er man der kun 3 timer. Det ved de sådan, simpelthen erfaringsmæssigt, at koncentrationsmæssigt, så holder man ikke meget længere end de 3 timer. Men hver dag fløj simpelthen afsted, så jeg var overrasket hver gang, det sagde, ja, stop for i dag, nu er klokken blevet 12. Jeg må tage et spring, for ikke at sulte, et hop og undgå et svær. Jeg tager kun, hvad der er noget værd, og det er alting. Et skridt fra lån og retten, livet er ikke en spøj. De folk kan vist ikke tage lidt røg. Skabt fra grund! Slyngel! Værsgo! Her er et brød så vigtigt. Svøjter op og svøjter. Jeg forstår et vink, jeg kan se det klart. Du er der, min ven. Jeg var glad for, at jeg skulle lave det, at jeg havde en hel del erfaring som studiemusiker og som studiesanger. Fordi i princippet er det jo samme måde, man arbejder på. At man siger, ja, okay, vi går lige tilbage til det her det sted, og så hopper du ind der. Derfor dyr, jeg fortæller mere en dag, hvor jeg har fri. Et skridt fra alle de andre, for et trin, det kan blive min død. Hver dag kæmper jeg mod sult og nød. Et skridt fra dem, der vil tage mig. Et spring og væk fra den flok. Jeg tror, jeg smutter, før de går af mig. Når det så lykkes, og den er der, og vi ser det bagefter, så ja, så ser vi på hinanden og smiler og siger, ja.